Jeg har været engang så fuld på tequila, at jeg nærmest besvimer, hvis jeg lugter tequila igen. Jeg vil gerne lige anerkende, Katrine, i det her med at bringe op, at vi alle sammen har en eller anden spiritus, der påvirker os meget. Jeg har for eksempel tequila. Jeg har været engang så fuld på tequila, at jeg nærmest besvimer, hvis jeg lugter tequila igen. Ja. Jamen, hvad har du, Mads? Jeg har rom og cola. Hvad har du? Hvad var det? Southern Comfort og Sprite. Nej. Det er også forfærdeligt. Og Jakob, du har ingenting. Pisang og bong. Nå, ja.